Hej, jeg hedder Katrine, og jeg arbejder i hverdagen som agil coach. Jeg skal afholde keynote og også en workshop til Dansk Projektledelses Symposium, som handler om projekter i en brydningstid. Og jeg synes, du skal deltage. Det synes jeg, du skal, fordi at projektet og projektlederen egentlig er et sandt barn af den industrielle og postindustrielle organisation. Og det betyder, at både projektet og projektlederen er lidt ude i et grænseland lige nu i forhold til, hvad rollens berettigelse er. Og alt det stiller vi skarpt på til symposiet, og vi kommer også med forslag til, hvordan du kan genopfinde dig selv og holde dig skarp og relevant i forhold til din organisation. Så jeg håber, at vi ses.